modebranchen i virkeligheden fornyer sig som så mange andre brancher, som forsøger at fange de unge. Det er jo ikke kun i moden, det er jo også teknologi og design og interiør og alt muligt. Men det er klart, at designerne, de søger jo inspiration, og det gør de jo selvfølgelig på forskellige måder. Og det er klart, at det unge segment, sådan nogle som jer, er selvfølgelig rigtig, rigtig attraktive, fordi det er nu, modebranchen skal fange jer og gøre jer hook på et mærke, fordi så udviser I muligvis en form for loyalitet, når I senere hen bliver lidt ældre. Men der bliver jo søgt inspiration på alle mulige måder. Masser af designere, de søger jo inspiration fra street style, er jo i virkeligheden altså folk på gaden, hvordan de klæder sig, hvordan klæder man sig, når man ikke nødvendigvis har rigtig, rigtig mange midler. Der viser man jo ofte en eller anden form for kreativitet. De lader sig helt sikkert også inspirere af alt, hvad de finder på rejser og på. Men altså, I kender jo selvfølgelig sådan lidt de gængse svar. Hvordan søger I selv inspiration? Det gør man jo i den hverdag, man omgiver sig med, og så søger man man også lidt ud af og kigger på, hvad der foregår rundt omkring i verden. Man ser jo ofte, at moden lidt bevæger sig lidt som en karavane, så er det lige pludselig det etniske, der er rigtig, rigtig moderne. Så er det fordi, måske designerne har søgt inspiration i Sydamerika eller Sydafrika, eller hvad det måtte være. Lige nu ser vi også en kæmpe tendens til sporten, så det betyder jo også, altså det sport, de har enorm indvirkning. Der er jo nærmest ikke nogen, selv mig, som elsker høje hæle, er jo tid til sneakers. Det er jo netop fordi, at designerne har været enormt inspireret af forskellige sportsgrene. Og store stjerner, sådan er det også i Danmark. Jeg forestiller mig efterhånden snart, at der må komme en kæmpe tennisbølge med den lille komet, vi har i Caroline Wozniacki. Hun inspirerer helt sikkert også nogle af de danske designere. Og sådan er det med forskellige ikoner, tror jeg. Så jeg tror, det er ens hverdag, men jeg tror også, det er ens fritid, og man søger ud, og man søger nye, ukendte områder, hvor man ikke måske har været før. Asien har også været en kæmpe inspirationskilde. Og har jo været et uopdyrket marked, og er ved at blive komme meget mere med, som I ved, og det er et meget interessant marked for designerne, fordi det er så kæmpestort, og fordi der er en stor middelklasse i Asien, som har penge nu, og som har råd, og det har designerne godt luret.